Taber du? Nej, så har jeg lige en på ude, den siger han. Okay, smiger med 2 kort. Tak for alle tips, siger jeg så, fordi jeg har flot med væsner. Værsgo. Var der nogen i hele det her forsamling, der forstod, hvad han sagde? Og når skraldet siger det ikke, så vil jeg lige skete 2 sekunder før det vandet. Prøv lige at spørge ham, hvad han sagde. Men det er en krølleskjort. Jeg fik lige løn i hjernen. Jeg bliver kendt. Jeg fik lige løn i hjernen. Brug det, skal du skabe. Nej. Hey, Er du klar? ja. Fuck, det er ordentligt. Kom du flytte dig. Niklas, hvor flytter dig? Kom du sæt fod til fod. Flyt i stolen, flyt i Kom du sæt stolen. fod til fod. Nej, ikke den der vej. Han skal have en spillerskub nu. Og fyrer den på dig. Det er også Kom du sæt til fod til fod. Jeg kan godt se. Der stod den med. 3. Eller en rød. Klar. Karl. Er du klar? Ja, jeg er klar. Karl, er du klar? Jeg er klar. Karl, er du klar? Nej. Jeg gør det. Jeg er klar. Jeg er klar. Jeg er klar. 3, 2, 1. Mener du det? Kom nu. Fuld arm. Kom. 1, 2, 3. Ej, jeg kan ikke mere. Men jeg fik det bedre, så Kasper, vi har anskaffet nogle damer til det her. skal jeg gøre det? Gør det, Karl. Gør det, Så Karl. det der optag pis der. Nej. Mener du det? Ja, gør det. Mener du det? Nej. Nej. Karl, lad være med at gøre det. Er du klar, Skarle? Ja. Jeg tager ansvar for det her pis. Nej. Karl, vi skal... Så må jeg helst Karl, du vil smør i hånden. Det vil være, mand. Klar. For helvede. Karl smør. 2, 1. Hey, Karl. Den der øl der. En mere. Altså, kom. Så skal du ikke ramme mig herude. Jo, det er det. Jeg står. 3, 2, 1. Karl, er du begyndt at træne, eller hvad? Nej. Ja,